afstand og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en DIY på sådan en fin dims her, som sådan en, man kan hænge op nogle steder. Så den vil jeg bare vise, hvordan jeg laver, og så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Det første, vi skal bruge, det er en lang snor, og sådan en lang en, bare sådan en normal snor, og så en saks selvfølgelig, og så sådan nogle kugler, altså sådan nogle mini, bare sådan nogle jernkugler, eller jernkugler, stoltridskugler, som jeg ved ikke, man kan bruge alle mulige, altså bare alt muligt. Fuldstændig meget, hvad de lavede af, men ja. Det første, du gør, det er at putte den mindste kugle på. Nu får du bare sådan igennem hullerne. Jeg kan prøve at vise det. Den er sådan lidt knudet. Sådan. Og så tager du bare den næste kugle. Ja. Og putter på igen. Og det gør så bare med alle snorene. Nu har jeg så hængt den op, og den hænger bare sådan under min hylde her, som det er så bare sådan her, og den er virkelig, virkelig pæn, synes jeg. Ja, og det ser bare sådan her ud lidt længere væk fra. Og det er også alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Og det var så mig, Sara, uden hold, der lavede den her video. Så hvis du kunne lide den, så husk at give den et like. Og den er lige der. Den er virkelig, virkelig sød. Men hvis I må gerne rigtig godt komme med videoforslag på Diak til mig og mit navn. Kom til at